Musik er inddelt i takter. For eksempel en 4/4 takt. At det er en 4/4 takt betyder, at man tæller til 4 i hver takt. Altså 1, 2, 3, 4 er en takt, så begynder man forfra 1, 2, 3, 4. Det sætter et grundtempo, også kaldet pulsen. Det betyder ikke, at alting går i det tempo. Det betyder, at alting forholder sig til det tempo. Det vil sige, at noget er langsommere, noget er hurtigere, men det er hurtigere eller langsommere i forhold til den grundpuls. Her kommer der en kliklyd, som vi vil bruge som grundpuls. En, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det er altså vores grundpuls, der kører her. Hele tiden kører den på samme måde. 1, 2, 3, 4. Sådan hele tiden. Hvis man nu har en tone, der skal vare en hel takt, så skal den altså vare 4 slag. Det var det, jeg sagde før. En takt er 4 slag. 1, 2, 3, 4. Det er en slagt. Det er en takt. Det er derfor, det hedder en 4/4 takt. Den består af 4 dele. Så det vil sige, at en takt er 4 slag. Så en tone, der varer en hel takt, det kalder man en helnode. Den lyder sådan her. Hvis man nu i stedet har en tone, der kun varer en halv takt, det kalder man en halvnode. Den varer altså 2 slag. Og det vil altså sige, at man kan spille 2 halvnoder på en takt. Det lyder sådan her. Lad os så prøve at forestille os noget musik, hvor der kører 2 ting. Det man kalder 2 stemmer. Det vil sige, at der er 2 ting, der spiller hver sin ting. Og den ene spiller helnoder, og den anden spiller halvnoder. Vi har altså grundpulsen, der siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Over grundpulsen er der så en stemme, der spiller helnoder, en anden, der spiller halvnoder. Hvis man nu har en tone på hvert slag, det kaldes fjerdedele. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hvis man har 2 toner på hvert slag, så tæller man 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og. Det kaldes ottendedele. Igen. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og.
Hvis vi nu tager bim bam busse, så lad os lige prøve at se, hvad det er for nogle toner, vi bruger her. Det er noget med nogle fjerdedele, og det er noget med nogle ottendedele. 1, 2, 3 og 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3 og 4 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 1, 2, 3 og 1 og 2 og 3 og. En anden måde at gøre det her på, det er, at i stedet for at sige 1 og 2 og 3 og 4 osv., så siger man de på slagene og dar på overne. Eller sagt på en anden måde, hvis du sidder og slår takten med foden, når foden er i gulv, så hedder det de, når foden er oppe i luften, så hedder det dar. De, dar, di, da, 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 di, og så videre. Hvis vi prøver at gøre det med bim bam busse, så bliver det altså sådan her. Di, da, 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 di, da. Vi kan også prøve at gøre det med jeg har fanget mig en myg. Det bliver di da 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 di. Alle de ting her med hvor hurtigt det skal gå, det kalder man nodeværdier. De har en given værdi, det vil sige, de skal køre eller klinge så og så længe. Når man taler om, hvad det er for nogle toner, så taler man om tonehøjder.